Velkommen. Mit navn er Flemming, og jeg vil fortælle jer lidt om polermaskiner, og jeg vil fortælle jer lidt om polerskiver, og så vil jeg fortælle lidt, hvordan at man bruger skiverne. Polermaskinerne, der er kommet mange forskellige typer her de sidste årringer, og det gør, at der er kommet en utrolig stor bredde på, hvor stærkt de var. Førhen, der kørte vi nogenlunde med den samme polermaskine omkring de der 500-700 watt, men efterhånden så vil vi have det billigere og billigere, og så kom vi ned på maskiner, der er 200 watt. Og under 200 watt, så er de ikke særlig velegnet. Der er mange af maskinerne, de kan reguleres i hastighed, og det gør, at I skal passe på i forhold til, hvad for nogle skiver I bruger, hvor størrelse I bruger, og I skal passe på i forhold til, om skiverne de kan flænse eller springe, hvis det er sådan, I kører med for høj hastighed. Vi monterer skiverne her på akslen, det er sådan det, vi kalder en konisk aksel. Det vil sige, at skiverne de spænder selv fast, når det er sådan, så at de får fart på, og når det er sådan, de får tryk på. Så bevæger de sig længere og længere ind på akslen. For så at vi skal passe lidt på os selv, så er det nødvendigt, at vi har nogle sikkerhedsskærme. Og at det er nødvendigt, at vi bruger sikkerhedsbriller. Det er tit, at vi oplever, at der både flyver elementer fra skiverne, men også at de ting, vi sliber og polerer på, at de flyver fra en. Så derfor skal vi virkelig beskytte vores øjne, og det har vi skærmene og brillerne til. Skærmene, de kan så igen udløse, at man kan sætte udsugning på. Og så begynder vi sådan virkelig at beskytte os selv, fordi så bliver alt støv og alt det, vi sliber af, det bliver samlet i udsugningskassen. Man har også mulighed for at købe sådan en separat udsuger her. Den passer til alle dine små maskiner, og den indeholder lys og plexiglas, altså virkelig en lækker en til at forkæle sig selv med. Der er filter her, det gør så, at luften den kommer ud i rummet. Hvis det er sådan, så at man vil gøre det endnu bedre, ja, så er man nødt til at lave det sådan, så at den luft, maskinen her suger, at den kommer ud i det fri. Filter, det sidder hernede, og det tager jo cirka 99% af alle støvpartikler, men stadigvæk så er reglerne her i Danmark, at hvis det er en arbejdssituation, ansættelsesforhold, så skal det ud i det fri. Men stadigvæk så er det en virkelig lille lækker kasse. Så har vi skiverne, og generelt for alle skiverne, så skal vi sørge for, at diameteren den passer til den motorstørrelse, man vælger. Det kan altså ikke hjælpe, at vi kører med sådan nogle små maskiner her på 200 watt, og så sætter for store skiver på. Så de her 200 watts maskiner, 300 watts maskiner, og for nogle vedkommende også 400 watts maskiner, der vil vi anbefale 80 mm i diameter. Når vi så kommer over 400 watts maskiner, ja, så kan vi gå op på 100 mm skiver. Og det er jo sådan, så at jo større skiver I har, jo mere effektiv er de. Men det er altså forskel på, om man sliver en ring en gang imellem, eller man sidder og sliber og polerer fra morgen til aften. Så er det jo nødvendigt at have de store maskiner, og det er nødvendigt at have de store skiver. Så skiverne er en sikkerhedsmoment, omdrejningshastighed er en sikkerhedsmoment, og udsugning er en sikkerhedsmoment. Og det er de ting, som I hver især ligesom skal tage stilling til, hvor meget af det vil I beskytte jer selv. Det med skivestørrelser, det er jo også lidt at gøre med garanti i forhold til, hvad motoren den kan holde og hvad den kan bære.
Hvis det er sådan, I har nogle tvivlsspørgsmål, så ring til Raustehus, eller gå ind på Raustehus' hjemmeside www.raustehus.dk. Nu vil jeg vise jer, hvordan at vi bruger de forskellige skiver, og hvordan at vi bruger voksen. Inden vi går i gang med at bruge skiverne, så er der nogle sikkerhedsforanstaltninger, vi skal sørge for. Vi har snakket lidt om briller, vi har snakket lidt om udsugning af to rigtig gode ting, men allervigtigst så er det en beskyttelsesskærm. Når man bruger de her maskiner her, så må I endelig ikke pudse og polere kæder, og hvis de gør det, så skal alting vikles om et stykke træ, sådan så der er ikke noget, der kan blaffe og hænge udenfor, for lige pludselig så griber det fat her, og så bliver det slynget rundt med en forfærdelig stor fart. I skal også passe på med tørklæde og langt hår. Det kan også smutte omkring de her fingre her. En gang imellem kan man spørge sig selv, jamen, hvornår bruger jeg en trommesliver, hvornår bruger jeg mikromotorerne, og hvornår bruger jeg polermotorerne. Og jo større emner I har, og jo større glatte overflader I har, jo hurtigere vil I gå over til at bruge en polermaskine. En polermaskine er mere over det, og den kan bedre polere i bund, når det er sådan, at det er fladere, og når det er sådan, så at vi vil have højglansede emner. Men derfor er det jo tit, at man kombinerer mikromotorerne med alle de skiver, de har som første arbejde, og så går man over til polermaskinen. Tromleren kan man eventuelt også kombinere, sådan så at vi bruger tromlesliveren til at højglanspolere, efter at vi har fået alt det hele slebet i bund. Inden vi begynder her på polermaskinen, så er det nødvendigt, at vi har slebet sølvet ned, først med fil, 220 sandpapir, 400 sandpapir, og så måske 600 sandpapir. Jo højere nummer I har i sandpapir, altså jo finere kornstørrelsen er, jo hurtigere har I mulighed for at få det slebet og poleret i bund herover. Vi har mulighed for at bruge sådan en artefaktskive, og den findes som tut til at slibe ringe indvendigt. Den findes også som til at slibe udvendigt. Det vil sige, det er lidt af grovslivere. De kan godt erstatte sandpapir 220-400. Vi tænder maskinen herover, og der er det jo vigtigt, at I sørger for ikke at køre med højere hastighed, end der er nødvendigt. Hvis de kører helt vildt i hastighed, ja, så er det der chance for, at emnerne og kludeskiverne de bliver smidt af. Ofte så ikke højere end halvdelen, når det er sådan, så at vi kører med de her 80 mm skiver. Så kan I køre med nogle endnu tyndere skiver og endnu andre værktøjer, som måske kan klare en højere hastighed. Når I har de her lange kegler her, jamen så skal I passe på, at I ikke trykker for hårdt, fordi så bliver de trykket ud af facon. Tryk lige så langsomt, og hvis det er sådan, så I trykker ind, i det her tilfælde til højre, jamen så kiler den sig fast, og så får I jo en slag af fingeren her på kassen. Så når I skifter, så holder I ved pinolen her. Den er jo konisk, sådan så at den spænder selv emnet fast, når den drejer rundt. Og det gør jo, at det også hedder en hurtig spænder. Hvis det er sådan, så at vi er ikke så vilde med det der sandpapir, jamen så kan I sætte sådan en slibeskive på, og den kan altså fjerne nogle ridser fra filen af, og den kan også fjerne ridser fra 220'erne af. Sådan der. Og så kan I bruge siden her, hvis I har en fattekant, eller hvis det er sådan, så I har noget, der skal stå skarpt i kanten.
ja, så er sådan en skive også med til at gøre det. Sådan der. Vi har en filtskive, og filtskiven, den bruger vi igen, hvis det er sådan, så at vi skal have kanter, der står skarpe, altså knivskarpe emner, hvor at de ikke må runde af eller noget som helst. Når I bruger filten, så er det godt at få det så varmt som muligt. Så begynder filten at arbejde hårdere og bedre. Og så begynder det ligesom at være godt at få nogle lædertutter. I må ikke bruge handsker eller tutter, der er lavet af stof, fordi at det vil ret hurtigt gribe fast i kludene og i pinolen. Så derfor skal det altid være tutter, der er lavet af læder. Det gør jo, at det ikke varmer så meget, sådan så at I kan trykke det der hårdere, og så begynder det at være mere effektivt, og så begynder den virkelig at slibe. Her, der skal vi sørge for at have voks på. Det vil sige, at i det her tilfælde, der bruger vi en Luxo, og det er den pink, og den har en grovhed af 6. Så det er en god type voks til at slibe med. Men filt er god til flade emner og til emner, der skal være skarpkantet. Sådan der. Til jer, der vil have friheden til at trykke alt det, I vil, og ikke være afhængig af motorens kraft. I er nødt til at vælge en motor, der er så stærk, så den kan klare det tryk, som I giver. I det her tilfælde kan det godt være nødvendigt at tage lidt hensyn til motoren, sådan så at den får lov til at arbejde. Hvis det er sådan, så motoren den står stille, fordi I har trykket for hårdt, så overlaster I motoren, så belaster I en motor. Og til sidst, så er det jo, at den brænder sammen. Her har vi en hestehårsbørst, og der bruger vi siden. Den må godt køre en lille bitte smule stærkere. Og nu behøver jeg ikke at have tutter på. Her er det ikke sådan, jeg er så vild med de tutter der. Der kører jeg den her vej her. Og de er altså også ret effektive. Og lige sådan herinde. Hestehårsbørsten er også en af de værktøjer, hvor der er ikke så stor fare for, at det griber fat i emnerne. Så der kan vi sådan bedre køre, ligesom det passer os. Selvfølgelig bruger vi også fronten, men en hestehårsbørste, den arbejder langt bedre på siden af hårene. Den skal have en del voks, fordi det bliver altså hurtigt slidt af. Skal lige... Sådan der. Og så går vi så over til kludskiverne. De er lidt mere sådan bløde i det, og de runder lidt mere. Så til den, der hedder slibning, det er jo den grove masse, der bruger vi ofte en lidt grovere klud, og den må også gerne være syet. Når det er sådan, så at de er syet, jamen så har de ikke så lang en stykke, hvor kluden de ligesom flyver rundt. Og det gør, at de er lidt kraftigere og lidt tættere herude for uden. Hvis det er sådan, så I vil have et længere stykke, hvor kludene de kan bevæge sig, jamen så fjerner I simpelthen bare syningen ved hjælp af en kniv og en saks. Når det er sådan, så I starter med en ny klud eller en ny skive, jamen så kan man få sådan en filebørst her. Den består af en masse pigger, og så kan I se, hvor meget den ligesom støver. Og nu kan man jo godt begynde at være glad ved, hvis det var, man havde en ordentlig udstøvning. Og så en skive som den her, den skal jo renses en gang imellem. I skal sørge for, at I ikke dyner den til med voks, fordi så giver det en pude. Og når det giver en pude af voks, jamen så er der ikke nogen
arbejdskraft i den. Så det er jo en kombination af voks og klude, der giver arbejdskraften. Det er det, der giver noget. Det er ikke ren voks, og det er heller ikke ren klude. Nu er det, I skal til at tænke på, hvordan I holder emnet. Og det er derfor, I aldrig må have kæder på. Lige pludselig så suser det mere rundt. Og hvis det er sådan, at I har en armbånd, ja, så må den aldrig holdes vandret. Den skal holdes lodret som det her. Hvis det er sådan, så I holder den vej, så kører I mod omdrejningsretningen. Den her vej, der kører I med omdrejningsretningen. Og det er det allerførste, I skal lære, og det er det allerførste, I skal tænke på. Her, der kører jeg imod. Her, der kører jeg med omdrejningsretningen. Og så er jeg nødt til at vende den, og så køre herom. Det kan se, at den spreder kludene lidt mere, så der giver den lige lidt mere. Fordi så samler den kludene lidt mere, og det gør, at den er mere effektiv. Fordi så er der mere modstand i den, og så skal den måske have lidt voks igen. Her er det kun fronten, I bruger, men sørg for at køre på kryds og tværs hele tiden, så I ikke kører i de samme sliberidser. Så må vi jo forvente nu, og det er den kontrol, vi skal have lært, det er, hvornår at sliberisserne de er fjernet, inden at vi kan gå over til polering. Og til polering, der bruger vi jo nogle blødere skiver, sådan så de ikke kan lave ridser i metallet, og vi bruger en anden voks, som er endnu finere slibmiddel i. Her der bruger jeg nærmest lidt af en flonel. Det er en meget, meget blød stof, og nu er den jo også ny, så den skal også lige have en omgang af den her, og så kan I se, hvor hårdt den. Når det er sådan, så vi har de her nye skiver her, så kan der godt komme lidt tråde, og de kan godt genere lidt, og de er også sikkerhedsmæssigt, så kan de jo godt virke som små syl i forhold til jeres øjne. Så det er også grunden til, at vi skal have beskyttelsesskærm på. Og ellers så kan I også klippe dem lidt af, sådan så at de ikke generer jeres fingre. Med sådan en blød skive som den her, der må I ikke tage syningen af. Hvis de tager syningen af her, så bliver de simpelthen for løse i det, og så fnuller de. Så er vi faktisk til at putte voks på igen. Der bruger vi den fine. Også en Luxo, den har kornstørrelse 1, så det er en meget fin poleret, og den kan igen bruges til alle metaller. Ligesom den brune, som vi brugte før, eller pink, den kan også bruges til alle metaller. I kan se, at jeg prøver lige at køre den lidt op i hastighed, sådan så at den samler kludene lidt. Men den ligger cirka omkring halv styrke. Og det er altid, når I bruger kludene, jamen så er det igen, at I skal ikke køre imod omdrejningsretningen. Kør med omdrejningsretningen hele tiden, så er I sikre på, at det ikke bliver slået ud af fingrene på jer. Sådan der. Og så begynder det jo ligesom at ligne sølv igen. Dejlige farver. Til polering kan vi også godt bruge filtskiverne. Sådan så indvendigt, så er der også en kejl, der er lavet af stof, men den er lidt farlig at bruge, så det er sjældent, vi anbefaler den. Så der er det rarest at bruge filten, og så putte polermiddel på den. Nu centrerer den næsten, og så spænder I lige en lille bitte smule hårdere der. Sådan der. Og I må ikke trykke for hårdt herude på enden, fordi så vil den blive skæv igen. Og hvis det er sådan, så I presser ind imod kejlen,
ja, så kiler den sig fast, og så får I en slag over fingrene. Kan I se, jeg kører rundt på den her måde, så når jeg hele vejen rundt. Det er jo sådan, hvor man kunne indvendigt. Og hvis det er sådan, så at man virkelig har guld for eksempel, hvor man måske vil have ekstra højglans på, ja, så bruger I sådan en garnskive som den her. Det er nok noget af det blødeste, vi har. Og så bruger I igen en polermiddel. Den hvide Luxo her med kornstørrelse 1, jamen den er faktisk ret fin i kornstørrelse. Så hvis man også bruger en sådan meget blød skive som den her, så kan I virkelig få det op og skinne. Og den blankhed og jævnhed, som I har her, den får I aldrig med jeres mikromotor værktøj, og I får den heller ikke med jeres tromler med stålkugler i. Det er så noget af det, som kludskiverne de kan, og polermaskiner de kan. Så er der mulighed for og så nogle miniskiver som dem her, hvis det er sådan, så I skal polere indvendigt i armbånd, jamen så er de jo rigtig gode. Nu sprang jeg lige lidt over lidt vasken, fordi at man må sådan set ikke gå direkte fra den brune til den hvide. Fordi der kan godt være noget slibmasse, som så bliver kørt over i kludskiverne her. Så der vasker man, så man altid sørger for at holde sine slibeskiver rene, og endnu mere vigtigt, at man holder sine polerskiver og klude rene, og det gør man ved lige at vaske fingre og emner, sådan så at man ikke får de her kornstørrelser herover. Hvis det er sådan, I finder ud af, at den her maskine, den er for lille, og den kan sagtens polere og ringe, og den kan også polere armbånd, men hvis I for eksempel arbejder med knive, eller I arbejder med større ting, jamen så er den for lille. Så kan I ikke bruge den, fordi at I kan kvæle den, altså I kan sagtens holde den med fingrene. Og det er det første, I skal ligesom afgøre med jer selv. Samtidig så skal I også afgøre med jer selv, om I kan tillade jer at lade være med at trykke for hårdt. For I kan altid kvæle de her 200 watts maskiner. Så går I over og vil have de næste størrelser af skiver. Og det er 100 mm, 120 og 150 mm skiver. Og de vil jo slibe og polere meget hurtigere, fordi at de har en større diameter, og dermed har de også en højere periferihastighed. Men så er I også nødt til at vælge nogle polermotorer, der er kraftigere. Men ellers så er brugen af store skiver nøjagtigt det samme som brugen af små skiver. Der er ikke nogen forskel der. Det er samme voks, det er samme ting, I skal passe på og køre med omløbets retning osv. Men det tager vi en anden dag.